Niels, med Vestjyllands pointtab i går her i matchbold i morgen, hvordan skal I sikre, at den allerede kommer i hus der? Ja, det lyder som om, det bliver en frygtelig nem opgave. Det bliver det ikke nødvendigvis. Aalborg et godt hold, specielt op i Aalborg. Jeg synes, at de spiller nogle gode kampe. Men det er klart, at vi har muligheden for at lukke det her nedrykningsspil op i Aalborg. Det vil vi prøve at gøre alt, hvad vi kan for. Vi skal jo vinde kampen for, at det kan lade sig gøre, men vi skal omvendt ikke ud og sådan tro, at vi skal vinde kampen fra første minut, fordi det kan ikke lade sig gøre. Så vi skal have tålmodighed i det, vi gør, og se, hvordan kampen udvikler sig, og først og fremmest holde Aalborg for scoring også. Vi vil gerne bare have det her ud af verden, og så ikke skal tænke mere over det nedrykning, fordi det er klart, det har fyldt noget i hovederne, og det har det gjort på alle sammen. Så jeg er sikker på, at vi skal glæde os til at komme og spille i morgen, så skal vi komme ud med den power, så skal vi vise forskellen, hvilken situation vi ligger i. Så jeg er sikker på, at hvis vi er klar for start af i morgen, så har vi gode chancer. I har et godt tag på Aalborg, op i Aalborg. 4 uafgjorte og 4 sejre de sidste 8 kampe. Er det noget, I kan bruge i morgen? 100%. Selvom folk ikke siger, at man skal ikke på statistikker, så skal man også gøre det en gang imellem. Men det er klart, at jeg synes også, at vi har spillet nogle fine nok kampe med Aalborg. Det har været jævnbyrdige kampe, og hvis vi er klar fra start af i morgen, og så kommer ud med 100% energi og power og ting og sager, så er jeg sikker på, at vi kommer godt fra landet op. Det gør jo ikke noget, at statistikken er med os, men det er jo nye kampe i morgen, og dybest set kan vi jo ikke bruge det så meget. Vi skal ud og præstere, og vi skal præstere på rigtig højt niveau for at kunne vinde kampen. Men det satser vi også på, at vi gør. Og du mærker på truppen, føler det så klar til det her mentale pres, sådan en nedrykningskamp også? Ja, altså jeg synes ikke, at jeg mærker noget sådan speciel nervøsitet eller sådan noget overspænding eller overtænding eller sådan forkrampethed. Det synes jeg ikke. Men det er klart, det er et pres på spillerne, og det betyder rigtig, rigtig meget, de her kampe, vi skal ud og spille nu, og den første kommer op i Aalborg. Men jeg er ret fortrøstningsfuld i forhold til, at de håndterer det godt. Det er jo helt vildt dejligt, at vi selv kan afgøre det i morgen. Altså vi skal tænke på, hvis vi går op og får 3 point i morgen, jamen, så har vi afgjort det, så er der ikke mere at spille om. Så skal vi ikke til at have den finale herude. Så jeg er sikker på, at vi kommer op med 100% energi og ting og sager, så får vi 3 point i morgen. Programmet blev præsenteret af Odset.